I dag vil jeg gerne fortælle jer lidt om inverter. Rigtig, rigtig mange har brug for at få omformet den batteristrøm, som man har på bilen, til vekselstrøm, så man kan trække noget 220 volt ud til forskellige formål. Det kan være alt lige fra håndværkeren, der har brug for at få ladet hans mobile udstyr, såsom batterianlæg og den slags, til sin Makita-batterier eller Bosch eller hvad man nu ellers kører. Og til det har vi en færdig serie, udviklet her i Skandinavien med hjælp fra tyske ingeniører, har vi lavet en serie af inverter, som er fuldstændig ren sinus. Ikke bare noget, som vi kalder ren sinus, men fuldstændig ren sinuskurve, sådan så du kan have det mest kritiske udstyr koblet til det, som en computer, som kameraudstyr og alt den slags, som kan være virkelig, virkelig besværligt. Vi har lavet en færdig serie, så vi har det små 1000 watt. Det er typisk til de, som har kontor i bilen. Det er for at få ladet computeren og alle de andre ting, som man har brug for. 2000 watt, som er mere over til håndværkeren. Det er til tømreren, snedkeren, VVS-manden. 3000 watt, som er til den store entreprenør, dem som har virkelig stort udstyr, store vinkelsliber og den slags. Og så har vi faktisk også en 4000 watt. 4000 watt er, når vi er over at snakke store turistbusser, der har brug for kaffemaskiner, fryser og alle den slags ting og sager, som kører i stor stil. Og når jeg har sagt det på den måde, ja, så bliver vi også nødt til at sige, at vi har både 12 og 24 volt serie. Så vi har 12 volt 1000 watt, 2000, 3000 og 4000 watt, og vi har 24 volt 1000 watt, 2000 watt, 3000 watt og 4000 watt. 100% ren sinuskurve. Men det vigtigste, alt er E-certificeret. Og når du har E-certificeret udstyr, så påvirker det ikke dit køretøjs garanti. Og det er meget vigtigt, for ikke E-certificerede dele vil betyde, at det har en effekt på dit køretøjs garanti, og der bliver du nødt til at tage chancen, hvis du kører med den slags. Så her tager du ingen chancer. Her kører du med den ægte vare. Vi har også lavet et special inverter til jer, der er campister. Her har vi lavet en inverter, som kan kobles direkte til landstrøm. Det vil sige, at du har landstrøm ind ude fra campingpladsen, og du har batteristrøm, der kører ind i inverteren fra den anden side. Når din batteristrøm er brugt op, så skifter den selv over og tager landstrømmen. Så det her automatisk switch inverter fungerer fantastisk, fuldstændig som alle vores andre inverter. Direkte ren sinuskurve, ingen problemer, og selvfølgelig som alt andet og Green Energy E-certificeret. Alle vores inverter leveres standard med fjernbetjening.